Omdrejningspunktet i modulsystemets skala er laboratoriearbejdspladsen. Det vigtigste modul i den forbindelse er medievingen. De medier, der stilles til rådighed for laboratoriearbejdspladsen eller energihygiejnemodulet, er til rådighed i hele rummet og efter behov. Alt efter deres behov leveres medievingen i tre forskellige varianter. Variant 1 består af mediekanalen med en energibesparende og blændfri arbejdsbelysning. Alt efter deres krav kan medievingen udvides med tillægsmodulerne til strøm, svagstrøm, akustik og IT. Variant 2. Fordelene er indlysende. Medievingen kan skræddersys til deres behov. Undervisningslokalet bliver gennem valget af medier til et faglokale og giver fortsat mulighed for forskellige undervisningsformer. Uanset om det er gruppearbejde, katederundervisning, foredrag eller undervisningssamtale i konferenceform. Alle undervisningsformer kan gennemføres med Scala-modulsystemet. Variant 3 er en komplet udstyret medievinge. Mediekanalen med belysning suppleres med en sanitets- og en udluftningskanal. Som yderligere tillægsmoduler kan de vælge brændgasser og rensede gasser, vandforsyning og bortledning, udluftningstilslutninger for skadelige gasser fra aftræk, punktudsugninger samt tallerkenventiler til rumudluftning. Kombinationen af medievingens variant 1 og 3 i et faglokale giver dem en væsentlig merværdi. Med denne løsning kan gruppeopgaver i undervisningen for første gang løses eksperimentelt og analytisk på en og samme tid. Hvis de reducerer medieforsyningen i elevområdet til grundforsyningen og ikke ønsker at give afkald på et komplet udstyr i lærerområdet i forbindelse med forsøg i undervisningen, anbefaler vi dem at få medievingen i variant 2 tilpasset individuelt til deres behov til en favorabel pris.